Vi er på vej ned for at kigge på fiskevandet ved Gjerrild Klint på Norddjursland, østkysten ud mod Kattegat. Sydfor er der et par andre fiskesteder, der er nord for Karlby Klint og den bugt, der er hernede, som man knap nok kan se i tågen, og der er Fornæs Fyr. Men sådan det sidste regulære fiskested på den djurske østkyst, det er Gjerrild Klint Stenstrand, som strækker sig 30 km ned til det allersydligste Djursland. Hvad angår mine egne fiskeminder herfra, er de faktisk mest præget af svømmedykning. Jeg kan huske, da jeg var en ung mand på 18 år i 70'erne, tog jeg min motorcykel ud og smed dykkertøj, svømmedykkeudstyr i sidetaskerne. Og dykkede langs kysten her. Med det resultat, at jeg fangede sletvar lige nogle få meter ude i havstokken. Sletvar er en fladfisk, meget tæt beslægtet med pikvaren, og de lå altså ganske tæt på land og havde simpelthen taget farve af stenbunden. Men ellers er det et klassisk fiskested. Der var også dengang, kan jeg huske, en søvnig havørred, der stod. Men jeg havde sådan set kun et spyd med, der bestod af et 70 cm langt stykke rundjern. Der var spidset på en slibsten. Så det var egnet til at fange de nævnte sletvarer. Og i den anden ende af spydet, der havde jeg svejst nogle 6 eller 7 tommer søm sammen til et lille sådan en lille gaffelspyd, som jeg brugte til at fange ål med, som dengang kunne fanges. Hvis man løftede lidt på blæretangsplanterne, der stod som sådan nogle rhododendron-agtige stavler, og så lynhurtigt og meget forsigtigt, kunne man løfte sådan en flin af en tangdyne op, og så indimellem fik man øje på en ål, og så bam ned. Men det krævede altså virkelig noget ekspertise. Men det her, det er altså Gjerrild Nordstrand. Det specielle er, at kysten om et par kilometer bliver til fladvand hele vejen langs med Djurslands nordkyst ind mod Randers Fjord, og i øvrigt også op langs den jyske østkyst ud mod Kattegat. Så det er her, at vi for første gang får noget dybvandsområde, strømrigt dybvandsområde. Og det betyder blandt andet, at de her makrel, der trækker ned fra Nordsøen gennem Skagerrak langs de djurske kyster, de går tæt på land her. Af samme grund er det også godt at fange hornfisk her. Men det er blandet fiskeri med fladfisk på de partier, der er med sand og havørred fiskeri. Men nogle markante klinter ned til her. Og hvis man går nogle få kilometer længere op, kommer Gjerrild Nordstrand, som er en sandstrand. Og så er der simpelthen overgang til sådan et virkelig noget fladvand, hvor man kan vade måske 100 meter ud, uden at komme dybere ud end 30-40 cm. Ren sandbund hele vejen op mod Randers Fjord. På den strækning ligger Bønderup og Fjellerup på den norddjurske kyst, men der er det, jeg foretrækker at have en båd at komme ud, så er der jo masser af fladfisk at fange. Men Gjerrild Strand her, regulært strømbrigt vand, der bliver dybt nogenlunde hurtigt. Man kan fiske i begge retninger ind i bugten her ned mod klinterne ved Karlby, eller også nordpå op mod fladvandet. Noget af det, der er påfaldende ved området, det er, at det ligger temmelig langt fra alting. Og det betyder, at det er langt fra et overfisket område.
Men spændende til fiskeekspeditioner, spændende til folk, der kan lide at prøve at komme ud og prøve noget nyt fiskevand. Der har været en storm, efterårsstorm Bodil her, for nogle måneder siden, der simpelthen har kastet en masse strandingsgods helt op til kanten af klinterne her. Vi befinder os i den 18. februar 2014, og vinteren virker som om, den er ved at være overstået. Dagen er blevet længere nu, og det er langt lysere. Men prøv at tage ned og fisk fra Gjerrild Strand, klinterne ved Gjerrild Nordstrand, og se hvad det giver. Her er lige et lille slutvy oppe fra klinterne.